Creo que es Magma, mira. God day, Harvey, du bist circumbeating, man. Oh, Ang, tak. Ich komm her, Ongang. Du bist gleich nicht. Na. Jamen, her, nu skal du høre, du kørte da vist lidt for hurtigt. Det passer ikke. Oh. Hvad sker der med ham der derovre? Jamen, han er mærkelig ordentlig hoved. Jeg ved det ikke. Det er min general, han er kogt ordentlig hoved. Nå for helvede. Så er jeg nødt til at se, hvordan de andre er. Ja, men her, nu skal du høre. Må jeg se, at når tilladelse til at køre sådan en stor maskineri som den der? Ja, selvfølgelig. Værsgo. Mange tak. Ja, vi kan jo ikke pege hinanden. Nej, der har vi ikke lært noget. Var et bilkørekort? Ja. Hvor er dit du mangler et lastbilkørekort her. Mangler et lastbilkørekort? Ja, det er... Hvis det her er en personbil, så... Hvad fanden det derovre, så er en knap? Jamen altså, den her den var i hvert fald ikke i nærheden af de 3500. Åh... Der er plads til mange personer om bag. Jo jo. For helvede. Men prøv at høre godt. Der kan sidde, hvor mange personer der er bag. Hvor mange kan der sidde der cirka? Jamen, 10 stykker måske? Generelt så kan der sidde inde på hver bænk. Når det er almindelige mennesker, så kan der sidde cirka 4-5 stykker på hver bænk. Så det er en... Hold. Lad os lige prøve at hoppe ind og kigge. En. Der kan sidde måske 2 på hver bænk. Ja, 2-3. Nej, jeg tror det er 3 stykker. Nej, jeg tror nærmere det er 2. Nej, jeg tror jeg ikke godt kæmpe mand i siden af der. Jamen så får lige sidste mand med ind. Jamen når man lige... Jeg tror faktisk han er lidt over den anden side. Det gør jeg nemlig, jeg gør. Det gør jeg nemlig. Det er lidt noget bullshit. Hvor er den sidste mand hen? Han, jeg tror han er helt sådan. Ind i bilen her. Du skal løbe om bag og hoppe ind i. Vi skal bruge den her. Nej, hallo. Hallo. Hej. Hej. Hallo. Du har brugt fanden, hvor du ikke kan lide, hvis du ikke kommer efter dig. Hele styrken kommer lige om 2 minutter. Hele styrken. Det er ikke andet end lejshåndspistoler. Han skal bare stoppe. Wow. Det er positivt.